You will find the water of beauty and gold. Turkey, Pamukkale. Erik, der er én ting, du skal huske. GPS, fantastisk. Man kigger bare, og så kan man lukke øjnene, og GPS'en kører bare afsted. Tyrkisk pizza. Güzel. Må jeg få din navn? Drejer det med dernede? Hvor GPS'en fungerer. Det er silke, så det kan jeg sige. Er du sikker på, at det er den rigtige vej? Jeg føler mig helt frisk. Skulle du have noget ungdomsvand? Og så siger naboen, det lød meget fedt, og så fortæller de det lidt videre og sådan noget. Så er der 3 andre, der går videre. Jeg sover til Roskilde Festival. Det er rart her. Skal vi ikke blive her?